Ja, okay. Og kylling, det er Luna, som er der jolder. Her står vi og jolder lige om lidt. Det lyder nok forkert, for det er ikke så tit. Hvordan er det nu, man gør? Har vi egentlig gjort det før? Hvad nu, hvis vi ikke tør? Kylling, kan du ikke begynde mig? Nej. Ja, kom. Luder. Hvor er du? Luder. Skal vi komme nu? Vi skal høre, om hun kan høres. Hør nu kalder nogen fra en alpetop. Det lyder som de spørger, om de skal komme herop. Hvis de venter på et svar, kan de få det svar, jeg har. Ja, det kunne hilde. Ja, det kunne hilde. Ja, det kunne hilde. Kunne hilde, jalalala. Her lå jeg og gyngede, jeg tror jeg sov. Så lyder der en jodlen over vores skov. Jeg må også bestemme her, jeg giver dem en stemme mere. Det er bedst, hvis vi er flere. Og nu jolder Hanske. Rock it now.